Hvis der pusher. Så kan vi push i bunden, eller så kan vi smoke kill. Det er det, jeg klarer mig smoke kill. Og tage den kapot ind for din creep, så er det så ikke vi har invis detection. Ja, jeg har dust. Kan vi fange noget her, eller kører vi? Jeg har ikke mere dust. Jeg har dust. Vi har langt. Jeg har ægges. Ja. Vi er alt for splittet nu. Har de brugt noget på dig, eller? Hold da, kan vi tage ham her? Ja. Åh, vi er... LOL! Jeg løber G! Der er han står her, Duma her. Kom nu! Kom lidt ned, hvis der er G. Ah, okay, fuck it. Er du gal, en ulti, der var fucking sygt, det der jo. Åh, den der cataclysm, man. Den der cataclysm, det var sygt, man. Det var virkelig nice. Og